Vi er på vej mod syd langs den svenske vestkyst. Efter vores 2 dage i havn kan jeg mærke, at ankerpladserne de kalder igen. Der lå en jævn vind fra vest hele dagen, og det ser ud til, at vi kan få sejl op. Men den lovede vind, den lader vente på sig. Vi er jo bare en helt almindelig familie. Vi har job, huslån og bekymringer. Men vi har også en båd. Og lige på den anden side af havnemolen, der venter eventyret. Det her er På tur med klanen. Og sådan gør man sin mand glad. Han har fået sin sejl op. Så nu ser vi lige, hvor lang tid det går, hvor vi kan have sejlene op. Men indtil videre ser det okay ud. Over 5 knop. Og glad ægtemand. Hvor meget bedre kan det blive? Her bag ved os, der kan vi se det, der hedder Kirkesund. Dennis har lige afsløret, at da vi sejlede op til Møllesund sidste gang, at der undgik vi det her smalle, hvad skal man sige, det er lige før jeg vil kalde strædet for en kanal. Og det er simpelthen, fordi han dengang, der synes han, det var for smalt. Og det vil jeg sige, det fik han så... Vi har prøvet noget, der er smallere nu. Så nu prøver vi det, og nu skal vi se, om det går for sejl. Fordi vi kan se, der er en del andre, der også går for sejl derindad. Så lige om lidt, så stopper jeg med at filme, og så går jeg ned og hjælper, sådan, så vi er klar til, hvad inden der kommer til at ske herinde. Men spændende det bliver det da, når det er sådan et smalt område. Vi prøver! Sejler vi så i Kirkesund, og vi har droppet sejlet. Vi har vinden direkte ind forfra, så det er, vinden den er direkte i syd. Og så har vi modstrøm, så det kunne vi ikke sejle med sejl på. Vi har, i stedet for at lade det stå og blaffe, så har vi simpelthen bare pillet det helt ned. Og så kæmper vi os igennem det. Men lige om lidt, så er vi ude af det. Så har vi sparet en god stykke vej udenom. Så det er fint. Men det passer egentlig også fint med, at vi har det nede indtil videre, fordi om ikke så lang tid igen, så skal vi igennem Albrechtsund, og der skal vi heller ikke have sejl op. Vi har valgt, at vi vil tage turen gennem Albrechtsund, og derfor kan det bedst betale sig at sejle gennem sundet her ved Marstrand. Og til dem af jer, der ikke kender Marstrand, så er det altså et af de steder, hvor der virkelig sker noget. Og trafikken i sundet, den er også herefter. På begge sider af sundet er der havne, og der er mange både. Rigtig mange både. Og så er der selvfølgelig også en kabelfærge, man skal holde øje med. Det hjælper selvfølgelig heller ikke, at vi ankommer samtidig med, at der er et arrangement med en masse små motorbåde, der sejler modsatte vej. Og som en børnehavepædagog bliver vi omringet af de små. Den bedste taktik gennem sundet, det er altså at tage det stille og roligt. Så skal det nok gå alt sammen.
Og når man så går sydover, så har man næsten lige passeret forbi Marstrand, før man kommer til den næste oplevelse. Og det er så præcis modsatte vej. Derinde, der er den nordlige ende af Albrechtsundskanalen. Og for den er der, så er de simpelthen, jeg tror det er 2 eller 3 steder, der har man slået sten fra, man har taget og lavet et hul igennem klippen, så der er noget vand. Så nu skal vi igennem Albrechtsundskanalen, og der er vitterligt ikke plads til mere end 2 både, der passerer hinanden. Så den tager vi da også lige. Så står jeg bare og kigger på det smukkeste. Se lige, det er bare kønt. Og så går turen gennem Albrechtsunds kanal. Kanalen den blev bygget i 1844, og den er lige knap 1 sømil lang. Kanalen den kan tage både, der er 6,5 meter brede, og som stikker 3,6 meter. Så der er masser af plads til klan. Men man skal lige koncentrere sig, når man styrer, for der er selvfølgelig mange andre både. Og lige uden for randen, ja, der er der meget lavt eller klipper. Klarede det. Jeg skal lige holde tungen lige i munden herinde igennem. Også fordi der er så mange andre både. Og der er altså ikke ret meget plads. Men nu er vi igennem det værste stykke. Lige herud. Og så er det forholdsvis simpelt resten af vejen. Hvis I bemærker det, så er der ikke lyden af motoren mere. Nu har vi sejlet i godt 6 timer, og sejlene er op for ikke første gang, ikke anden gang, ikke tredje gang, men vi er faktisk i gang med 4. gang. Så nu ser vi, hvor lang tid det tager, og det går. Jeg håber lidt til det, vi næsten er fremme. Men øvelsen, hvad siger man, øvelse gør mester. Så vi må være rigtig dygtige i dag til det med sejl. Så er jeg tilbage ved ankerpladsen ved Bjørkø. Sascha, hun ville jo gerne se den. Og så passer det faktisk ret godt med vejen, og den er jo ret godt beskyttet. Så det var en lang og frustrerende sejlads i dag. De havde lovet vestenvind, forholdsvis stabil, og det viser så, at vinden rent faktisk var i syd hele dagen. Og var svag, så sejlet har været op og ned 4 gange. Og så har vi sejlet en lille smule og haft slukket motoren ganske kort, og så gik der ikke ret lang tid, så skulle vi have startet motoren igen. Så det var faktisk lidt frustrerende at sejle på den måde, men nu er vi fremme. Noget vi regnede med og vil tage 6 timer, det endte med at tage 10 timer. Sådan kan det jo gå. Men vi fik set en masse både. Selvom det har været en lang dag, ja, så slutter den af på en helt perfekt måde. For hvad er mere idyllisk, end at ligge for anker i den svenske skærgård? Tag gummibåden ind til det, der for en kort periode føles som sin helt egen private øde ø. For derefter gå rundt på øen og finde brænde til et bål. Langsomt bygge bålet op, se på flammerne, og når gløderen er helt perfekt, ja, så laver man sit eget snobrød, mens man taler om, hvad der nogle gange falder en ind. Så for mig er det lykke, og det er den, jeg opsøger på mine ture.
så måtte det ske. Altså, nu har jeg haft sol og varme det hele ferien, så det vi har stået op til i dag, det er simpelthen, at det regner. Og der er også nogle ordentlige brag. Og det der er, det er, at når det er tordenvejr heroppe, hvor der er bjerge og sådan noget i nærheden, så lyder det ekstra voldsomt. Men lige nu, der er det godt nok heavy rain. Så er første regnby overstået, og vi skal lige have pakket gummibåden ned. Den har været brugt i en hel uges tid, så hele vores stuerum, der har vi jo bare ploppet ting ned, som vi ikke lige skulle bruge. Så for at få gummibåden ned, når den største og den tungeste, så bliver jeg lige nødt til at flytte tingene ud, så vi har mulighed for at få gummibåden ned. Og det betyder lidt rod her ombord på Klagen. Så vi starter lige, så kan I se, hvordan det ser ud. Her har vi vores redningsvest, vi skal have på. Her er cockpit-teltets stænger. Her er selve den, der skal foldes omkring båden. Og så har vi vores genakker, der ligger i posen der. Tovværk til genakker, cockpit-teltet sig selv. Og vores lille ankersejl. Og her der har vi så noget af mit sejltøj, og så vores 3 sæder, vi har. Og så skal vi jo sådan set bare lige have gummibåden op lige efter det har regnet. Så vi skal have gummibåden op på dækket, taget luften ud af den, og så bliver den pakket sammen og skal få ryddet alle de andre ting op. Og så prøver vi at se, om vi kan få sejlet en lille smule i dag. Det, der hænger lidt over os, det er, der hænger endnu en kæmpe tordenbys, når lige nu er et eller andet sted nede omkring, jeg vil sige fra Esbjerg til Fredericia, og den har måske retning lige præcis i den vej, som vi kommer til at sejle i dag. Så nu får vi at se, hvad det bliver til i dag. Var det bare mig, der kunne høre et bullerbrag igen? Ja, det regner lidt. Regner lidt, og så lige et enkelt tordenlyn mere. Så vi har ikke super travlt, og vi har ikke behov for at kravle rundt på båden for at hive gummibåden op, imens det er tordenvejr. Der kan jeg fint være om læge. Det er en lidt småtrist dag i dag. Regnvejr, grumset vejr, let vind, som kommer lige i snuden indtil videre. Så vi kører for motor. Vi har lavet sådan en vagttørn, der siger, at Sasha, hun får lov til at stå ude i regnvejret og styre. Og jeg får lov til at sidde, herinde og se YouTube med noise cancellation i ørerne, så jeg slipper for at høre på den dumme motor. Forhåbentlig kommer der noget vind i løbet af dagen, men altså, det er godt nok trist vejr. Vi er på vej mod syd, og nok noget ud af noget, der kan man sige, på vej ud af skærgården. Altså vi udnytter dagen til at få sejlet. Jeg har sat en rute ned mod Varberg, og vi ved faktisk ikke, om vi kommer helt til Varberg. Det må vi lige se efter, hvad vi gider. Der ligger også noget tordenvejr sådan ind over Danmark. Jeg tror ikke, det kommer helt så langt nord herpå. Men vi kigger på det. Den her ferie har jo budt på let vind, faktisk helt fra starten af. Jeg har kørt med maskinen næsten faktisk hele vejen rundt. Så når vi kommer til Varberg, så bliver jeg nok lige nødt til at have noget brændstof på igen. Nu er jeg tilbage til mit YouTube, så kan jeg sidde og kigge på, at Sasha hun bliver mere og mere våd derude. Så sidder Klaas og jeg herinde om læ og slapper af. Ja, sådan er det jo. Dennis og jeg, vi har byttet, så nu er det min tur til at slappe lidt af. Jeg tror faktisk, jeg lægger mig lidt til at sove. Han er lige kommet ned, fordi nu skal han have en solbriller, så selvfølgelig skal der komme sol, når jeg er færdig med at stå derude i regnvejr.
Vi er snart ved at ramme de allersydligste øer i den göteborgske skærgård, så nu er vi snart ude i åben hav. Det mest mærkelige er vejrudsigten på alle de meldinger, vi kigger på. De viser lige nu, at vi skulle have noget vestvind, en 4-6 meter, og så stod med op til en 8-10. Men det eneste, vi kan se, det er, at vinden kommer direkte fra syd af. Og det er den vej, vi er på vej i. Så det er lidt noget gøjmøg. Ja. Nu tager jeg mig en lur, og så ser vi, hvor langt vi er kommet, når jeg har sovet lidt. Så er det simpelthen lykkedes at få sejl på, og det er intet mindre end fantastisk. For første gang, tror jeg, i hele den her ferie, der er sejlene sat, og vi drøner afsted. Så er der sgu noget ved det igen. Til trods for, at vejret er lidt grumset og trist, jamen så bare så snart du får slukket motorerne, og sejlene er sat, og du sejler de her måske 5,5 knob, jamen så er det fantastisk igen. Så er det okay, at solen ikke skinner. Det er jo forholdsvis simpelt. Nu er vi jo rykket ud af skærgården, og nu er navigationen altså forholdsvis simpel. Det er lange stræk. Herude er der ikke ret mange skibe, og det er bare autopiloten, der styrer det, og jeg sidder og kigger lidt, om der er nogle skibe eller noget andet, vi kan sejle ind i, og så lytter til nogle podcast. Så det er præcis som turen heroppe af. Bortset fra, at nu er der vind. Det er eddermame fedt. Det er virkelig pragtfuld sejlads, det her. Altså båden den sejler som en drøm lige nu. Ja, autopiloten der klarer styreriet. Jeg er bare med ombord. Sejlene de er trimmet, og vi drøner derudad. Jeg tror jeg ved ikke hvor hurtigt vi sejler lige nu. Det går i hvert fald stærkt. Der er heller ikke lang tid tilbage, så er vi der. Jeg tror inden for et par timer, så er vi der. Jeg kan allerede se Varberg nu, så det der så ud til at blive en rigtig, rigtig lang dag, det endte jo faktisk simpelthen blevet noget ret godt, synes jeg. Og nu er vi langt mod syd. Og jeg synes også, at Varberg, nu er der er altså ikke mere skærgård her. Det sidste, det er herinde ved Skallerhamn, som ligger lige herinde oppe bag ved mig. Der kan man få sådan lidt en fornemmelse af det, men hernede syd for Varberg, der er der altså ikke ret meget. Der er klipper, men ingen skærgård. Det var en fantastisk tur med sejl. Vi tonsede afsted på Agten for tværs. Og jeg nød det. Det var fantastisk at komme ud og sejle. Synes du, det var en god tur? Altså, jeg sov i de første 4 timer væk. Og der gik det rigtig fint. Og så blev jeg jo lige op og spille smart og det hele. Og så kunne jeg mærke, så ville min krop ikke mig. Så ned og ligge med mig igen. Og så til allersidst, og Dennis siger, nu har han passeret det sidste fyr. Og så tænker jeg så men ved du hvad, det er jo ikke så slemt. Så kan jeg høre, at han trækker forsejlet ind.
Og så tænkte jeg, så kan jeg rejse mig lige om et øjebliks tid. Og så var det at få sådan en våd karklud lige i ansigtet, for så kunne jeg bare mærke, at det kom lige tilbage, da jeg satte mig op. Så ned med mig og ligge igen, indtil vi var max, ja, hvad var vi? Under en halv sømil før nu indsejlingen til Varberg. Så det var ikke lige min dag i dag. Det er nok, fordi det er lang tid siden, at Sasha har været udsejlet i bølger. Ja. Og så blev hun jo søsyg. Og det er bare vilkårene. Det må man jo bare lære at leve med. Det kan sejles væk, kan man sige. Ja. Nu, klokken den er, hvad er den? Den er faktisk 8 nu, og vi er først i gang med at skulle lave aftensmad, så det bliver lidt en dårlig aften i dag. Det var, hvad har vi sejlet? 10 timer? 11? Vi sejlede afsted, da klokken var lidt i 9. Nå, så har vi sejlet 11 timer. Ja, 11,5. Ja, og det skyldes simpelthen, at det gik langsomt i starten. Indtil vinden den vendte rundt, og så vi fik lidt mere medvind. Så det er, hvad det er. Nu er vi ude af skærgården. Nu er vi nede, hvor at... Vi er nået til Halland, så nu er vi ikke så langt fra Danmark. Man fristes som dansker til at sige, nu er vi i det land, som vi har lånt til svenskerne. Ja, det vil jeg godt. Der er så langt, vi også godt gå. Ja. I næste uge er på tur med Klan slutter sommerferien. Men vi skal lige have det aller sidste ud af Sverige. Vi ses.